Hej, og rigtig hjertelig velkommen her til den første af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Det skal handle om unikke makkerpar den her gang, og det skal det, fordi at det er vigtigt, især i sådan en tid omkring efteråret og når året går på held, at vi holder fast i de gode relationer og får mest muligt ud af dem. Unikke makkerpar, det kan være et ægteskab, der har varet meget længe, hvor man forstår at bruge hinanden godt. Det kan også være et partnerskab i en form for entreprenørskab, man har sammen, eller en virksomhed, man har sammen. Det kan være en rigtig god skolekammerat, hvis man er i de små klasser og møder en ven, der sådan ligesom har et genkendeligt blik i øjnene, og man ved, at den anden er med på noget skægt, og man er interesseret i at finde ud af, hvad den anden sådan mener om verden, og hvordan den anden ser livet. Det den ene ikke kan, kan den anden. Altså det her med, at den ene kan noget, som den anden ikke kan, det er sådan meget typisk i erhvervssamarbejder, men det kan da også være mellem to legekammerater. Det kan også være, at et godt makkerskab er en mentorrolle, hvor at den ene er mentor, og den anden er en borger, der har brug for hjælp. Det kan også være makkerpar inden for sådan noget som besøgsvenner. Det her med at være besøgsvenner og blive et godt makkerpar på den måde, det er en rigtig vigtig del af vores samfund. Den, der får besøg, har noget ud af det, og den, der kommer på besøg, har selvfølgelig også noget ud af det. Det er det der med, om man lige begge to finder et eller andet værdifuldt i det. I vores juleshow her i år på Kanal 6000, der har vi masser af unikke makkerpar. Vi har næsten Penelope og hendes robotven Kaja. Og så har vi Max og Marianne. Vi stod i den situation, at vi skulle prøve at finde et eller andet, der sådan kunne repræsentere den lokale menneskehed. Altså, hvad er noget af det, vi er rigtig gode til, og hvor er vi unikke og kan arbejde godt sammen? Det skal vi bruge i det her juleshow, fordi vi er nødt til at have nogle repræsentanter for det lokale samfund, altså byens lokale samfund, fordi nisser er der temmelig mange af. Der er også temmelig mange robotter. Der skal ligesom være nogen, der sådan repræsenterer dagligdagen, repræsenterer byen. Og så skal det være et par, som repræsenterer et eller andet særligt unikt, som mennesket kan. For eksempel et samarbejde, hvor at to personer tilsammen udgør et bestemt sted, en bestemt form for entreprenørskab, en virksomhed, eller sammen skaber et hjerterum. Og derfor opfandt vi Max og Marianne. Max er spillet af Mikkel Aarstrup, og Marianne er spillet af Cecilie Bang. Det er et samarbejde, hvor de tilsammen har et sted, der hedder Arkaden. Manuskriptet er skrevet i 2019, og på det tidspunkt var der ingen her i Kolding, der vidste, at vi rent faktisk ville få et sted, der hed sådan nede i Midtbyen. Virkelighedens Arkade her i Kolding, den ligger nede i Munkegade. Den er først åbnet i år. Men der var to sjæle i én tanke. Torben, der åbnede det, han vidste jo ikke noget om, at vi havde skrevet julemanuskript og sådan noget. Men selvfølgelig er der en bred interesse stadigvæk for gamle arkademaskiner. Og det var ligesom det her rum, vi kunne skabe omkring nisserne og robotterne. Og et rum, vi kunne åbne op, som Penelope og Kaja så kunne gå ind i. Der kommer et tidspunkt i fortællingen, hvor at Penelope og Kaja forlader julemandens hus ude ved fjorden. Der har været nogle uoverensstemmelser, nogle etiske spørgsmål omkring det her med velfærdsrobotterne, altså nissernes robotter. Nisserne er uenige indbyrdes. Det har noget at gøre med, hvor meget data man må slette fra en velfærdsrobot, hvor meget man skal respektere det liv, den selv har. Det bliver de uenige om, og den unge opfindernisse Penelope tager sin robotven Kaja med ned i Midtbyen for at prøve at se, om der skulle være nogle voksne, eller nogen, der var ældre, eller nogen, der havde lavet et sted, hvor man kunne komme ind og komme sådan lidt væk fra det hele. Penelope og Kaja er faktisk gået i protest fra huset. De går ned i Midtbyen. De kender ikke Kolding på det her tidspunkt. De er nye over for byen. Og det har du måske selv oplevet som tilflytter her, eller måske som udenlandsstuderende, at man ser tingene sådan lidt for første gang. Så går man ned i byen og ser, om der er nogen, der har lavet noget spændende, eller om der måske er nogen ligesindede. Og nogle gange kommer man ind på steder, hvor man kan mærke med det samme, at der er nogen ligesindede. Måske fordi stedet afspejler nogle metoder, man genkender. Der er nogen, der har hængt noget op på væggene, som man genkender. Eller kaffen er serveret på en måde, som er lidt mærkværdig. Måske er der en
karamel med, der har ligget i et køleskab, sådan som Knuds Garage havde det i sin tid. Det var egentlig de første ting, jeg lagde mærke til, da jeg kom her til byen, det her med, at den her mærkelige karamel, der havde ligget i køleskabet, den lå ved siden af den her kop kaffe, og underkoppen og glasset, det var ikke ens, og stolene var forskellige, og alt sådan noget. Jeg kom ind i et rum, hvor jeg tænkte, her kunne jeg da sådan set godt trives at være. Gav vide, hvem der ellers kommer her. Sådan en oplevelse får Penelope og Kaja, når de dukker op nede på arkaden, hvor at Max og Marianne er i gang med sådan alt det daglige. Marianne tager sig af alt det sociale på stedet. Hun er med til at skabe det her hjerterum sammen med Max. Men det ville ikke være noget, hvis ikke Max havde forstand på alle maskinerne og fik det til at køre. Det er sandsynligvis også Max, der laver regnskaberne i selve virksomheden, i driften på det lille sted i Midtbyen, mens Marianne tager sig af alt det sociale, inklusiv indkøb af sjældne sodavand. Det her med, at et sted kan have et bestemt driftsprincip, det var vi inspireret af. Der findes nogle steder rundt omkring, både her i Kolding og også andre steder i Danmark, hvor et eller andet princip går igen, altså noget med, at man kun har veganske varer, eller for eksempel, at man som på arkaden har et sodavandsdiskotek. Det vil sige, der er kun drikke til rådighed uden alkohol. Til gengæld så er der på arkaden her i juleshowet sodavand fra alle steder i verden. Altså der er gjort noget ud af det der med, at der er sodavand. Der er kun sodavand, kaffe og te og sådan nogle ting. Men til gengæld så er der mange forskellige slags sodavand. Så kan man starte der og tage det udgangspunkt. Vi har også haft noget lignende sådan sodavandsdiskotek her i Kolding, fordi vi har haft nede i Slotsebadet nede ved Otto og Edvard, det her med Aquadisco. Aquadisco er et non-alcoholic diskotek, der foregår inde i svømmehallen, og det er vigtigt at lave sådan nogle ting, fordi der er et publikum til det. Og det kan sagtens være uden alkohol, men hvis det er uden alkohol, så kan det godt være, at der skal være skruet op for et eller andet. Det kan være, der er blevet gjort noget ud af lysshowet, eller der er blevet udvalgt noget særlig musik, eller sådan noget. Det vil altså sige, at man kan flytte de der værdier rundt inde på stedet. Der behøver ikke at være alkohol, når at vi går ud. Penelope og Kaja, de hænger ud på arkaden og lærer Max og Marianne sådan lidt bedre at kende. De møder også en ung fyr, der hedder Martin, som hænger ud på arkaden. Det handler om de her gamle spillemaskiner, altså en måde hvorpå, at man kan spille nogle spil på et eller andet elektrisk, elektronisk, og så samtidig have en dialog. Man kan faktisk godt være et makkerpar ved en pinballmaskine samtidig. Virkelighedens verden nede på arkaden, den er ikke meget anderledes, fordi grunden til, at det har succes, det er jo fordi, at der er noget fra fortiden, der vender tilbage. Og selvom Torben han siger, at han sådan må undervise nye unge mennesker, der kommer der, i at bruge de der poletter, så finder de hurtigt ud af det. Og det er fordi, at det skal have den der taktile stemning, som Torben selv oplevede i sin ungdom, og som jeg naturligvis også har oplevet, jeg var yngre. Altså det her med, at der på grillbaren nogle gange stod nogle spillemaskiner, og så kunne man spille på dem, men man var på en eller anden måde ude i et offentligt rum samtidig. Der kom andre, der kunne kigge på. Man kunne skrive sine initialer i highscoren, hvis man var så dygtig og så heldig, at man kunne banke pointene op, så kunne de andre se, at man skrev på den her highscore her med tre initialer. Det var en del af kulturen. Der var en eller anden form for hitliste. Hvem er nu bedst til at mestre den her maskine? Og så er det i det hele taget bare et hyggeligt rum. Producenterne af de her spillemaskiner, de havde sat nogle forskellige lister på, og det passede så til, at man kunne have en lille bak på fritter eller en sodavand stående på selve spillemaskinen. Altså man kunne have noget liggende på de her pinballmaskiner også. Man flyttede sådan ind i dem, fordi måske skulle man stå der mange timer og spille, hvis man var rigtig dygtig til det. Max og Marianne, de er først i 20'erne, begge to. Max er specialiseret i det tekniske. Han har måske en ingeniøruddannelse af en eller anden art. Cecilie Bangs rolle, Marianne, hun tager sig af det sociale. Røverhistorien bag ved arkaden i juleshowet er, at de to er gået sammen, fordi de først og fremmest arbejder godt sammen.
Så det er sådan det, der udgør det. Altså det her med, at man er et godt makkerpar, og så starter man der. Så starter man med det, man har sammen. Altså det der med, at man godt kan lide at arbejde sammen. Det betyder ikke, at det faglige er mindre værd, men sådan en som Marianne kunne godt have stået i en situation, hvor hun ikke synes, at hun svingede med sin kapacitet, for eksempel i pædagogiske sammenhænge, eller hvor det nu kunne være, og havde lyst til at prøve noget andet. Den her kombination af de her to personer, den bliver til, fordi Max kunne på ingen måde have drevet arkaden alene, og det kunne Marianne heller ikke. Så arkaden fungerer på den måde, at det den ene ikke kan, kan den anden. Rigtig hjertelig velkommen her til den første af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Først skal vi lige møde skuespillerne. Det er dem, du blandt andet kan møde i årets juleshow her på Kanal 6000. De kommer her. Uden gode makkerpar rundt omkring i byen, jamen så er der mange ting, der slet ikke kan lade sig gøre. Og det findes på alle mulige niveauer. Altså helt nede fra de små skoleklasser, hvor vi har en særlig god ven, vi kan nogle specielle ting sammen med. Og så helt op i et voksenliv, hvor vi kan bygge noget sammen og lave noget sammen. Det kan også være, at vi møder det igen senere i vores liv, hvor vi har besøgsvenner, altså når vi bliver ældre til sidst i livet, eller hvor vi holder fast i en rigtig god ven. Vi har masser af online-redskaber, og vi har brugt dem så rigeligt under nedlukningen af Danmark. Vi ved godt, at der er nogle ting, der kan lade sig gøre med relationer online, men der er også en charme ved, at man er fysisk i det samme rum, og vi er nok også begyndt at sætte mere og mere pris på det. Altså, den tid, vi har sammen i gruppen, er unik, så må vi fokusere på et eller andet, vi må gøre noget sammen den dag, vi må planlægge en eller anden form for aktivitet, for vi har oplevet, at det har hørt til sjældenhederne, at vi overhovedet kunne være sammen. Det kan godt påvirke vores planlægning lidt, at vi sætter os op til et eller andet og laver nogle aftaler sammen. Unikke makkerpar mellem byens kultursteder, dem kommer der også flere af, og det er også noget, vi har oplevet under nedlukningen. Man begynder at arbejde sammen på kryds og tværs. Måske på nogle måder, man ikke har gjort før, og man finder ud af, at man kan have en masse ud af hinanden. Så her på Kanal 6000 har vi et unikt samarbejde med Kolding Bibliotek. Vi udstiller værker her fra kanalen og dukker miniatyrværkstedet på Folkets Fabrikker nede på biblioteket og kan lave forskellige udstillinger dernede. Biblioteket spurgte os, om vi ville lave et skilt til udstillingen, og samtidig så havde vi jo den her vogn, det sorte badekar, vores lille dollyvogn til kamera, til transport og til dukkeføring i skala 1-1. Den her vogn, den skulle vi selvfølgelig have prøvekørt. Så det passer lige med, at vi kunne tage en tur ned på biblioteket, ned til vores marker dernede, og tage nogle mål til det her nye skilt. Asger har fundet på noget smart med nogle lys, der sådan kan lyse skiltet op. Vi vil lave det sådan lidt i samme stil med resten af udstillingen. Vi skal have taget nogle mål dernede, og så skal vi lige have tjekket lyden en gang, fordi nu har vi efterhånden fået afspillet vores film nede på biblioteket rigtig mange gange. Vi har lavet en lille dukkefilm under nedlukningen, og den kører nede på biblioteket. Efterhånden så varierer vi og udvider udstillingen, men nu skal vi have den her vogn til at fungere rigtigt. Vi har lige fået sat nogle nye hjul på den, og vi er rundt på de forskellige belægninger i Midtbyen.
Og det er jo altså også et tema, som vedkommer rigtig mange lokalt, det her med, at hvis man er på jul, hvad er det så for en midtby, man går rundt i? Og det finder man jo ud af noget om, når man tager ud med en vogn. Det er jo ikke kun kørestolsbrugere, det er jo også folk med gangstativer og med hjul på rollator og skateboard og sådan noget, rulleskøjter. Altså alle borgere, der er på hjul. Hvad er det for nogle belægninger, man møder ude i byen? Kan man facilitere godt på en god måde derude? Og hvad for nogle ruter skal vi tage gennem byen med den her vogn? Og hvis vi sætter et kamera op på vognen, hvor meget gunger det her kamera så, og hvordan skal det være afstillet? Sådan nogle ting. Men se, hele den her tur, den starter på grund af makkerparet. Den starter på grund af samarbejdet med biblioteket. Vi skulle nok finde en måde at få den der vogn prøvekørt på alligevel. Men det er jo det, at vi får en forespørgsel. Har I lyst til at lave et skilt? Ja, siger vi så. Det vil vi gerne. Så kommer vi på besøg, så sker der nogle nye ting. Og vi finder nogle gode løsninger på biblioteket. Vi går lidt op i, at det sådan skal fortsat emme af den der opfindsomhed og nytænkning, som vi oplevede under nedlukningen. Altså, at der er noget af sådan den samme skægge opfindsomhed i det. Og derfor kan det godt være, at vi starter nogle lidt mærkværdige steder i processen. Vi starter ikke med at tage mål til et skilt. Vi starter med at finde ud af, om det der lys det ikke er siddet ordentligt. Og hvis det er tændt meget længe, jamen, kan ledningerne holde til det? Sådan nogle ting. Vi skal jo have det op på et offentligt sted, sådan noget skal jo gennemtjekkes. Men inden det bliver gennemtjekket, og mens vi bygger det og sådan nogle ting, jamen der skal måske være nogle andre kræfter i spil. Vi skal også finde ud af, hvad der skal stå på det der skilt. Der er jo mange steder, vi kan lave en titel på filmen. Det kan også være, der skulle stå noget med Kanal 6000, eller også skulle der stå Raven og Troy. Det er vi heller ikke helt fundet ud af endnu. Vi har bare fundet ud af, at vi godt kunne tænke os at få nogle lys på, og så få det op og hænge ned på udstillingen. Et markerskab med biblioteket gør også, at vi selvfølgelig følger med i de forskellige events og begivenheder, der sker på biblioteket. Det er jo ikke så let med tiden, der bliver afviklet dernede. Kolding Bibliotek har et kæmpestort fællesrum i stueetagen, hvor man kan komme ind. Også på jul i øvrigt. Vi kan komme igennem elevatoren her med vognen. Det kan en kørestolsbruger også. Og man kan komme rundt på biblioteket og opleve de forskellige kroge. Der sker altid noget på biblioteket, altid en udstilling et eller andet sted, eller også er der en stor fællesvent. Det kan være noget med et foredrag, men det kan også være noget med noget fællessang, altså sådan et eller andet interaktivt. Og så er der nede i bryggeriet, hvor vi har udstillingen her, også nogle læseklubber og lytteklubber. Det er blandt andet sådan noget, biblioteket faciliterer. Altså udover det der med, at der er borde og stole, så er der også nogle klubber, altså nogle grupper, man kan blive en del af, hvor man kan sidde sammen og diskutere de her værker. Og det kan være en måde at berige værket på, fordi udover at du selv har læst bogen eller har lyttet værket igennem, så kan det være vigtigt, at du har en marker måske, eller møder en anden person, som ser det helt anderledes, og måske kan trække nogle værdier ud af det, som du ikke var opmærksom på. På den måde kan der også opstå et markerskab omkring det at bruge medierne, bruge udstillingerne dernede. Så man kan gå derned sammen, to og to eller flere, og at man kan have nogle oplevelser sammen, og så tænke, nå, lad du mærke til det, det lader jeg slet ikke mærke til. Hvad så du i det her, og så videre. Nu er vi klar til at gå i Max's fodspor her. Vi skal ud og reparere noget i midtbyen. Det er ikke en flippermaskine, det er nogle dukker, der hænger på nogle tavler nede i biblioteket. Men det er en Max og Marianne inspirationstur. Vi skal også lige kigge ind nede på arkaden og se, hvad der sker dernede. Når vi skal have vognen ud, så tager vi en alternativ vej ud af fabrikken her, fordi vi skal derhen, hvor rampen er. Der er en rampe her også. Vi har projekter her også, hvor at kørestolsbrugere deltager og sådan noget. Og det vil sige, det er her ved døren og rampen, at vi skal ud. Her i Kolding Midtby, der har vi en masse forskellige belægninger. Vi har også været nede på Ribe Dyb 10 og snakket med Alexander Musenberger dernede. De er jo ved at designe Ribe Dyb 10, og noget af det, de blandt andet
beskæftiger sig med, det er jo alle de her forskellige belægninger, der er, fordi der er rigtig mange borgere, der er på hjul. Det er kørestolsbrugere, det er folk med gangstativer, det er skatere. Og i kraft af, at vi er ude at køre her med det flyvende badekar, eller det sorte badekar, eller hvad vi ender med at kalde det, så er vi jo sådan set også på hjul. Og vi er i gang med at lave en test på de forskellige belægninger. Sand skal vi prøve at køre rundt på, og så skal vi prøve alle de her forskellige kantsten. Og det skal vi, fordi vi skal have fundet ud af, om det kamera, vi monterer på selve vognen, det er sådan gunger for meget. Nu er vi på vej ned til biblioteket, hvor vi skal ned og reparere noget omkring dukkeopstillingen. Nu kommer vi ud på sandet her. Og her er der sådan set forholdsvis nemt at køre med vognen. Der er nogle kanter rundt omkring, selvfølgelig. Det skal vi jo også have testet. Er det nu nemt at få dem omkring kanterne? Der er jo kommet en ny dæk på det flyvende badekar. Og det er der jo fordi, at det bliver jo efterår her. Vi skal have noget, der kan komme omkring kanterne her i byen. Og faktisk så er... Altså nu skinner solen, men det hører jo til sjældenhederne, fordi der kommer en tid nu her, også op mod Halloween, hvor det bliver mørkere, sværere at komme frem og tilbage. Så når vi har vognen med, så kører vi af de her belægninger i stedet for. Og nu er det jo bare en vogn fra en lokal tv-station, men alvoren er jo, at vi alle sammen bliver gamle på et tidspunkt. Der er jo ikke nogen, der ved, hvornår man får brug for hjul sådan permanent. Så det er bare en vogn, og det er bare en dukker og så videre. Men det er klart, at alvoren er jo, at vi alle sammen skal kunne komme rundt i byen på en eller anden måde. Her er der træbelægning. Det er ikke så vanskeligt at køre på. Det er ret jævnt. Det giver ikke så store bump. Der vil vi godt kunne montere et kamera også. Hvordan er styret på den, synes du, Asger? Den drifter lidt, gør den ikke det? Jo. Nede på Kolding Bibliotek, der har dukke- og miniatyrværkstedet hos Kanal 6000 jo udstillingsplads. Helt frem til nytår. Og det er jo rigtig godt, fordi vi har mere at vise. Vi skal have vist de her store dukker også. Måske kommer det til at passe meget godt til Halloween, fordi når en stor dukke den er halvfærdig, så kan den godt virke sådan lidt uhyggelig. Men det kan godt være, at det passer meget godt til Halloween-traditionen. Det kan være, at det ikke var så tosset. Er du herfra lokalt oprindeligt? Altså, er du her fra byen? Ja, det er jeg. Jeg bor her altid. Ja, okay. Fordi jeg skulle lige til at spørge, hvor lang tid tog det sig? Fordi jeg kan huske, at jeg startede med at studere her. Jeg tror, det tog mig et halvt år til et år, hvor jeg sådan ikke længere skulle tænke over, hvilken vej jeg skulle tage rundt i byen. Altså man må skyde genveje og sådan ting. Men til at starte med kan det godt virke lidt som en labyrint. Ja. Og det er sådan, den er ikke nem, altså. Men det kan selvfølgelig også gøre det spændende. Altså, vi plejer at sige i forbindelse med kulturarrangementer, altså kulturnat og forskellige arrangementer her i byen, at en af fordelene ved at have en krøllet by, det er jo, at når man så laver events og har noget til at foregå på et hvert gadehjørne, så er den jo skidespændende at udforske. Fordi så er det ligesom i Legoland, ikke? Hvor at i Legoland der er man nødt til at planlægge, altså man er nødt til at bygge forhindringerne. Det problem har vi ikke her i Kolding. Jeg ser, hvor flot med efterårssolen her. Det sorte badekar oplever naturens skønhed. Rigtig efterårs beauty shot. Ja. Og så burde den nemlig kunne komme ind igennem her. Ja, det kan den godt. Hvis jeg lige kan få den startet. Elevatoren den går ned til bryggeriet. Og det er jo der, vi har
udstilling nede. Der er masser af events her på biblioteket. Det bliver der også op til Halloween og jul og sådan noget. Og det kommer vi til senere. Giv du et tryk på M'et. Bom, bom. Hvordan skal vi komme ud her? Her er bryggeriet. Yes. Og der er Angelica og Kasper. Så. Det vi så skulle kigge på den her gang, det var at prøve at se, om vi kunne få de der hoveder lidt op, fordi håret kommer lidt ned i panden på dem og sådan noget. Så vi har taget lidt stoltråd med og en tang og en bogmaskine. Skal vi prøve at lave en test af skiltet? Så hvis vi prøver, det er fordi heroppe på den her nemlig. De 220 volt der. Så er det så spørgsmålet, hvor den kan. Nå ja, det kan vi også gøre. Prøv bare at holde den ud, sådan som du tænker. Hvad tænker du selv, Asger? Sådan der? Er det det, vi skal? Der skal være sådan et... Jamen, det kan da sgu godt være, det er det, vi skal. Så kan vi bruge den der bagkrog til bare at sørge for, at den ikke falder ned i hvert fald. Fordi så er vægtpunktet på skruen der. Det kører vi med. Fint. God opdagelse. Måske er det bare et spørgsmål om at stive dem af i ryggen med nogle træpinde. Dem har vi nogen med af. Så de bare lige kan rette sig lidt op igen. Fordi det, der er sådan set ikke noget galt med, at de har... Altså sådan et hoved som det her, synes jeg er godt. Altså Penelope er god, fordi hun havde lidt på sko, hun kigger nærmest på en. Det er jo en hårfin grænse, fordi det her det er måske for meget. Hun ser jo nærmest trist ud eller sådan. Det kan være, det var lige her, det var godt eller sådan noget, ikke? Det var alt, hvad vi havde at byde på i denne omgang her fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Men bliv hængende, fordi vi vender tilbage om et øjeblik, hvor vi skal på besøg nede i arkaden blandt andet. Vi skal høre noget mere om Max og Marianne og unikke makkerpar. Og vi skal videre med reparationen af udstillingen nede på Kolding Bibliotek. Det er jo sådan, at vi kigger ned på biblioteket en gang imellem, for sådan lige at holde udstillingen ved lige dernede. Og hver gang vi gør det, så finder vi altid på et eller andet nyt. Vi kommer altid hjem med en erfaring om noget, der kunne sidde på en anden måde. Og det her, det kunne man udstille på den her måde. Man kunne sige det på den her måde med noget lys osv. Nu kommer vi jo snart til juleshowet, til Halloween også og sådan noget. Og derfor er det særlig vigtigt med vores marker i den her tid, at vi laver noget, der sådan er tidssvarende. Så det går vi jo selvfølgelig og pønser på. Hvordan kan det her juleshow blive introduceret på udstillingspladsen? Udstillingen den kom op i august, og det er jo sådan set en sommerudstilling her fra Kanal 6000. Dukkerne har fået sommeroutfit på, og der er også nogle aspekter af det bedste ved dig, der er sådan lidt sommerlige. Og det har vi alt sammen udstillet dernede på nogle grønne støvsugerslanger og noget grønt græs, og det hele er sådan sommeragt. Vi har sommerudstilling fra Dukker Miniatyrværkstedet. Og det er meget godt, men det er jo ikke helt sommer mere. Det kunne være, at vi skulle finde på noget ekstraordinært og spændende her til Halloween og jul. Følg med her i næste afsnit. Vi ses om et øjeblik. Ha' det godt så længe.